Jubelen vil nærmest ingen ende tage. Tak til The Storm, Pernille Rosendahl og Johan Wohler. Tak fordi I ville være med. Tak for det, Sisse. Hvordan var det at spille i den her kulisse? Utrolig smukt. Vi var lidt besværet af regnen tidligere på dagen, og det er dejligt at se, at når vejret arter sig, så trækker man så mange mennesker her. Tak fordi I er kommet alle sammen. Og man skulle næsten tro, at vi havde skrevet sangen Lost in the Fire til sankthansaften. Hej det. Vi havde den lidt i baghovedet, men... at I ville stå her i aften og synge. Præcis. Pernille, jeg tænker nogle gange på, I er jo par privat, og I har en lille søn, ved jeg. Er det ikke nogle gange svært at få det til at hænge sammen med, hver gang I er på arbejde, så er det samtidig. Og så er der en, der skal passes. Jo, men omvendt så kan man sige, at vi tager ham tit med. Og han får en masse oplevelser, kan man sige, hvor at arbejde og fritid bliver sådan en helhed. Men altså, det er klart, det er da ikke altid lige nemt, men altså, vi ser fordelen i det, vil jeg sige. Mm. Når I så står på scenen, altså fordi en ting er, at man har sådan en balance i forholdet, når man er derhjemme. Men når man ser på scenen, er der så en af jer, der ligesom er den, der bestemmer?
jeg skal til at pege på hende. Du skal give mikrofonen til Johan nu. Så. Er det dig, der styrer løgerne på scenen? Nej, jeg vil faktisk have peget på Pernille, men hun kommer lige forkøbet. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det bliver egentlig del sol og vind rimelig lige der, tror jeg. Ja. Tak fordi I ville spille, og fortsat god Sankt Hans aften. Jeg håber, I bliver hængende og hører en god båltal forhåbentlig, og ser lidt bål. Kan man redde sig lidt snobrød på et tidspunkt, eller er det helt... Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Ja, tak.